Glædelig 4. december, Fjern. Ja, glædelig 4. december. Vi skal jo tale lidt om julegaver i dag. Ja. Julegaveræset. Mm. Er det noget, du tager del i? Selvfølgelig. Det bliver man jo lidt nødt til. Også nu har jeg jo mindre søskende, som jo rigtig gerne vil have julegaver. Men i det, at de mindre søskende kan også godt lidt tillade mig, at de ikke er mega gode. Men, okay. Der er du begyndt at købe ind? Ja, det er jeg faktisk. Jeg har lavet det til en tradition, at selvom jeg ikke sådan støtter op om Black Friday i forhold til sådan hele klimakampen og sådan noget, så støtter jeg op om den, når jeg kan få gode rabatter. Billige julegaver, præcis. Så jeg begynder faktisk mit julegaveindkøb Black Friday. Fik du købt nogle gode ting? Jeg fik købt meget af det, for jeg har stadig nogle hængepartier. Ja. Men sådan de vigtige og de dyreste gaver, dem fik jeg købt Black Friday. Det er dejligt ligesom at få det ud af vejen. Jeg har slet ikke købt noget endnu. Nej. Så, Er du en af dem der stressindkøber den 22. Er det er jeg helt sikkert. Ja. Ja, det er mig. Det er dig, der står dernede, når de har forlænget åbningstider. Ja. Og også lige når de sætter priserne lidt op, fordi de ved, at folk de bliver nødt til at købe nu. Så er det mig, der bruger alle pengene der. Ja. Altså, jeg tænker, jeg går i gang med noget girlandeshow her, jeg ved ikke, om jeg lige kan sætte den her på træet imens. Gør det. For jeg har fundet sådan en rigtig, rigtig fin sølvstjernekæde, som skal op på træet. Pynt. Så kan det være, du vil også tage den her fine lyskæde med på vejen. Det kan faktisk være. Den fandt jeg jo i min kælder. Jamen, der er ikke det, man ikke kan finde i en kælder. Ej, jeg tror, at den edderkop på træet, og jeg mener det. Er du bange for det? Der er en edderkop på træet. Skal jeg flytte den, eller hvad? Ej, der er faktisk en edderkop på træet. Jeg tror lige, jeg sætter den her kæde på træet. Så. Ser det flot ud? Det ser skide godt ud. Det var godt. Nå. Girlande. Det begynder vi på nu, som de andre så kan fortsætte på senere. Vi skal jo have pyntet den her væg bag os. En super hvid væg. Det her ligner jo faktisk næsten gavepapir. Til de julegaver, vi så skal til at købe nu her. Ja, hvor er det du sådan, der går rigtig meget op i, hvordan de gaver skal pakkes ind? Og ja og nej. Ja. Altså, jeg synes selv, jeg går sådan ret meget op i, at de skal være ens. Eller det vil sige, der skal i hvert fald være maks to forskellige stykker gavepapir, der går igen på alle gaverne. Nå, og på den måde, de skal alle sammen pakkes ind hjemme. Så jeg siger til de søde damer i butikkerne, at de må endelig ikke pakke mine gaver ind, fordi det vil jeg selv stå for. Der er vi jo så forskellige igen, fordi der alle gange, hvor jeg har mulighed for, at de pakker ind for mig, der tager jeg om det. Ja. Men det er jo så også klart, hvis du er ude den 22. og skal have alt dit julehus og også pakke ind, så bliver tiden knap. Jeg kan godt mærke, at du er lidt mere professionel til gaver. Jeg tror bare, at vi kan konstatere, at var der ikke også noget med, at jeg måske går lidt mere op i julen, jo, end du gør? Jo, jeg er faktisk ikke mega juleperson. Jamen, det kommer lidt igen hele tiden, og det synes jeg er lidt træls. Ja. For det er lidt stressende. Ja. Hvad er det, der ikke tiltaler dig ved julen? At det kommer igen? Eller sådan, at ligesom fødselsdag? Ja, nej, men fødselsdag er lidt hyggeligere. Det er hyggeligere. Det kan godt være bare, fordi jeg godt kan lide, at alle kigger på mig. Men jul handler lidt om alting på én gang. Og lidt for meget af alting på én gang. Så jul kan aldrig blive for meget ifølge mange mennesker. Det er bare, juletræerne skal pyntes helt ud, og alle gaver, og det bliver meget materialistisk, synes jeg. Okay. På en lidt forkert måde, måske. Hvordan så med gaver? Er du, ønsker du dig julegaver? Men eller? Det gør jeg faktisk ikke rigtigt, fordi jeg gider ikke rigtigt bare finde på ønsker for at ønske mig et eller andet. Nej. Fordi så bliver det meget sådan, ja, jeg ved det ikke. Så vil jeg hellere hygge mig med min familie juleaften, i stedet for, at de skal give mig en hel masse ting. Ja. Så det vil sige, du har slet ikke nogen ønsker til år, eller hvordan? Altså, hvis noget, så var det Lea, jeg snakkede med tidligere, som ønskede sig, altså, hvad hedder det? Altså, oplevelser. Oplevelser, ja. Så hvis noget, så ville jeg ønske mig det. Det er jo hyggeligt, måske. Ja. Gå i biografen, nogen er ud og spise, eller et eller andet, i stedet for, så noget, som sådan, jeg skaber minder, for at være helt vildt klichéagtigt. Ja. Jeg tror faktisk, det er tid til, at vi skal lave en lille pebernødelej nu. Og du er ikke så vild med pebernødder. Nej, jeg vil gerne udfordre dig, så hvor mange du kan gribe dem, jeg er. Og jeg tager imod udfordringen. Jeg prøver at kaste dem lidt. Og ikke slå 7-13 nogen tænder ud. Er det bedst, det sådan er underhåndskast, eller hvad? Altså, jeg ved, det kommer til at gå dårligt. Altså, tænker overhåndskast, det bliver lidt farligt. Så, bare sådan her. Sådan blødt. Okay. Okay, er du klar? Ja. Ej, det var ellers. Jeg synes, du var god. Jeg tror faktisk. Nå, du var tæt på. Vi er i bunden af listen. Ja, men det kan også noget. Ja, men så kan vi jo bare ønske glædelig 4. december derude, så man også kan se på vores. Og vi overleverer girlandejobbet til den 5. Og så også er det faktisk den anden advent i morgen. Jo, det er jul på lokal TV Fyn.